Vi kunne have valgt Helena Christensen, Paris Hilton eller Heidi Klum, men i stedet valgte vi børn. 3F TV er taget bag kulissen hos fotograf Søren Søjt. Her bliver der taget billeder til den kommende reklamekampagne for 3F. Modellerne er små babyer, der lige skal vende sig til livet i rampelyset. Men med små pædagogiske hjælpemidler kan selv den mest uerfarne model levere varen. Så er billederne i kassen, og de små modeller kan holde fyraften. Kampagnen skydes i gang i slutningen af august.